Myndighederne sværger på tro og ære, at havbunden langs kysten hvor er nøje kartlagt og tryg, men da trålen var revnet under den vanvittige tyngden af en bækmørk metalstribe, og vi hejste op en 3 meter lang, rusten cylinder med et tydeligt indgraveret hakekors, hørte vi en svag, metallisk tikking fra indsiden, som fik blodet i årene mine til at fryse til is. Mit navn er Lars, og jeg har tilbragt 40 år på dækket af norske fartøj i storm og stille, men det findes nætter, jeg vågner badet i kald svette, ikke på grund af de stormene, jeg har overlevet, men på grund af de mørke hemmelighederne, vi drog op fra dybet. Norge er et vakkert land, men kystlinjen hvor er en gigantisk undersjøisk kirkegård fra den andre verdenskrig. Et mausoleum fyldt med tyske ubåder og sænkede krigsskib, som fremdeles blør gift ud i havet vort. Folk flest kender historien om ubåden U-800 Vafersers, som ligger uden for Fedje, fyldt med 6-5 ton flytende kviksølv som en tikkende miljøbombe. Men det de færreste ved, og det regeringen beder til Gud om, at du aldrig finder ud, er, at det ligger dusinvis af andre vrak dernede, som ikke står på noget officiel søkart. Vrak, som bar på en last langt mørkere og farligere end tungmetaller. Det går en sejlivet legende blandt os ældre søfolk i nord. En myte, man bare visker om over billig brændevin i de mørkeste krokkene af havneknejpene. Om Hitlers sidste, desperate spøgelsesflåde, som forsøgte at smule noget ubeskriveligt ud af Europa, før det tredje riget kollapsede. De siger, at havet glemmer, men havet bevarer alt i sit iskalde mørke, indtil nogen er uheldige nok til at forstyrre freden. Lad mig tage dig med tilbage til en benkald kvæld sent i november for snart 15 år siden. En kvæld tåka lå så tjok over Norskehavet, at du knapt kunne se bagsjen på vor egen båd. Vi var en besætning på 5 mand på en sliten, ældre hæktråler, og vi havde sat kursen mod et fiskeområde langt uden for den vanlige leje. Et sted kaptajnen, en indbidt gammel søbjørn fra Tromsø, insisterede på at skulle give os en rekordfangst, før julen satte ind. Søkartet på broer viste ingenting andet end fladt sandbund på 200 meters dyb, ingen skær, ingen vrak, ingen advarsler af noget slag. Et helt jomfrueligt territorium ifølge kystværket. Vi lagde ud trålen, og maskinen brummede jævnt, mens vi sagte pløjede gennem de tunge dønningene. Alt virkede som en helt vanlig, kedelig nattevagt, helt til stålvejerne. Pludselig strammede sag så hardt, at hele det 100 fod lange skroget vort ristede voldsomt og kringede farligt mod styrbord. Vinsjen skreg i smerte, en høj, metallisk hyling, som skar gennem mark og ben, og indikatoren på broer blinkede rødt for overbelastning, mens båden blev dradt bakover mod dybet af en usynlig gigantisk kraft. Vi har truffet fjeld, brølte styrmanden, men kaptajnen med et mærkeligt, fjernt blik i øjnene ristede på hovedet og gav ordre om at dra djævelskabet op, uanset hvad det kostede af udstyr, for han havde tjent havbunden i et halvt århundrede og vidste, at det ikke fandtes et eneste fjeld i mils omkreds. Det tog os 2 stive, nervepirrende timer at få nettet op til overfladen, og da troldposen endelig brød vandskorpen i skinnet fra de kraftige dækslysene, så vi at det ikke var torsk eller sej, som fyldte maskene, men ton på ton med svart stinkende bundslam. Og midt i denne massen, som et ondt hjerte, lå det noget massivt og cylindrisk laget af navlet stål. Da vi omsider fik hejset den frygtindgydende klumpen over Rega og sluppede den ned på trægulvet med et drøn, som ristede løs rust fra overbygget, kendte jeg en lugt, jeg aldrig kommer til at glemme. En stikkende, kemisk eim af svovel og noget sødligt, råttent, som umiddelbart fik øjnene til at rinde og magen
til Å Vringesæ. Vi stod i en ring rundt den, 5 fuldvoksne, hardbakkede mænd, og ingen turde å puste eller sige et eneste ord, mens kaptajnen sagte børstet bort et tykt lag med alger og skjeld med en stiv kost. Under årtier med marin vækst åbenbarte det sig et perfekt bevaret, indgraveret hakkekors, omgivet af tyske ørner og en række talkoder, som slutter på bogstaverne SS, Noe, som fik en kald, lammende skræk til å spre sig i gruppen. Dette var ikke en torpedo, for den manglede propel og styrefinder. Dette var en massiv, forseglet trykbeholder, bygget for at tåle ekstreme dyb og designet for at skjule noget af enorm værdi eller enorm fare. Akkurat i det kaptajnen lente sig nærmere for at læse af tallene, skete det første, som fortalte os, at vi havde krydset en grænse, vi aldrig burde have nærmet os. Al elektronikken på hele båden, radaren, ekkolodet, GPS-systemet og til og med det gamle VHF-sambandet begyndte pludselig at give fra sig en infernalsk, pulserende støj. En væsende statisk lyd, som hørtes ud som 1000 hviskende stemmer, og kompasnåler på broer begyndte at spænde vildt rundt i cirkler, som om vi pludselig befandt os i centrum af et voldsomt, unaturligt magnetfelt. Og det var da i det flakkende lyset fra lysrørene, som holdt på at kortslutte, at jeg lagde øret indtil det iskalde tyske stålet og hørte den rytmiske, tikkende lyden, ikke rask som en tidsindstillet bombe, men langsom, dyb og mekanisk, som pulsslagene til et mekanisk monster, som akkurat havde vågnet fra en 70 år lang søvn på havets bund. Jeg rykkede under i ren panik, snublede over en kvejl med tag og stirrede på kaptajnen, som nu havde blidt likblik, for vi indså begge to, at vi netop havde fisket op en hemmelighed fra historiens mørkeste kapitel. En hemmelighed, som nogen mægtige kræfter garanteret havde troet var tabt for altid. Hvad indeholdt den? Var det stjålet naziguld? Var det et ukjent kemisk våben, beregnet på at udslette hele byer? Eller var det noget endnu værre? Noget okkult og uforklarligt, som rygtene fra krigens dager altid havde antydet, at eliten i Berlin havde eksperimenteret med i sine sidste gale dage. Før vi i det hele taget rak at diskutere, om vi af ren overlevelsesinstinkt bare skulle kaste det tikkende djævelskabet over bord og lade det synke tilbage til det mørke, det kom fra. Flommet havet rundt og språt op i et blændende, intenst, hvidt lys, som kuttede gennem tåka som en kniv. Det var som om en kunstig sol netop havde rejst sig fra dybet bare 100 meter under babord side, og i det skarpe skinnet fra de enorme lyskasterne trådte silhuetten af et massivt, gråt krigsskib frem fra intet. Dette var ingen vanlig kystvagtkutter, eller et af de kendte marinefartøjene, vi var vant til at se langs kysten, hvor for dette skibet manglede absolut alt af kendemærker. Det havde ingen numre malt på skroget. Det førte ikke noget nationalt flag i masten. Og det var bygget i en mærkelig, kantet stealth design, som åbenbart var konstrueret for at være fuldstændig usynlig på radar. Vort eget radaranlæg viste fortsat bare tomt hav, selvom denne stålkolossen lå så nærme, at vi kunne kende den dybe vibrationen fra de enorme motorerne, deres forplante sæg gennem vandet og ind i dækbordene under føddene vore. Pludselig sprak den øredøvende, statiske støjen på VHF-radioen vor, og en stemme fyldte den trange broa. En stemme, som snakkede fejlfrit norsk, men som var så blottet for menneskelig varme, dialekt og følelser, at den hørtes ud, som den kom fra en maskine. Norske fiskefartøj kudte hovedmotoren umiddelbart, holdt mandskabet samlet på agterdækket med hændene godt synlige, og forberedte der på at
blive boret. Et hvert forsøg på at kommunicere med land eller kaste last over bord vil blive anset som en fjendtlig handling og besvaret med dødelig magt. Jeg så på kaptajnen, en mand, som aldrig havde ladt se pille på næsen af nogen autoriteter i hele sit liv, men nu var ansigtet hans gråt som aske, og han nikkede sagte, før han drog gashindlen helt tilbage og lot skibet vort drive hjælpeløst i bølgene. I løbet af få minutter havde en svart militær rib glid op langs siden vor, og 6 mænd klædt i heldækkende, svart taktisk udstyr uden et eneste regimentmærke, klatrede over ribba med en præcision og stilhed, som var direkte skræmmende. De bar våben, jeg aldrig havde set før, avancerede automatgeværer med lyddæmpere, og ansigtene deres var fuldstændig skjult bak svarte masker og natsynsbriller, som glinsede ondt i lyset fra dæk. De ofrede os knapt et blik, der vi stod frosne og skræk op mod skanseklædningen, mens 3 af dem umiddelbart rykkede frem mod den rustne, hagekorsmærkede cylinderen, som lå der og pulserede med sin svage, tikkende lyd. En af soldaterne, tydeligvis lederen eller en form for specialist, drog frem et avanceret, håndholdt instrument, som lignede en gejertæller, kombineret med en kemisk scanner, og førte den forsigtigt over den kalde metaloverflaten. Jeg kunne se, hvordan instrumentet lyste op i et ildevarslende rødt skær, og selv gennem den tykke masken kunne jeg fornemme, at soldaten stivnede til, at en brå og uventet frygt traf ham, da han læste af værdene. Han gjorde et kort, skarpt håndtegn til de andre, og de begyndte umiddelbart at fæste kraftige, gule løftestropper rundt cylinderen med en desperat hastighed, som om hvert eneste sekund, de tilbragte i nærheden af genstanden, udgjorde en ekstrem, dødelig risiko. Kaptajnen vor, som tydeligvis havde fundet tilbage en flik af sit gamle trassige mod, kremtede højt og tog et forsigtigt skridt frem. Hvad i helvede er det der for noget, og med hvilken ret kommer der ombord på mit skib i norsk farvand, spurgte han, og stemmen hans skalv bare bitterligt. Lederen for de svartklædte mændene snudede sig sagte mod ham, og selv om jeg ikke kunne se øjnene hans, kendte jeg tyngden af et blik, som havde set alt for mange mennesker dø. For din egen skyld, og for levende til dine mænd, skal du glemme, at dette øjeblikket nogen gang har fundet sted, sagde han med en iskald, metallisk stemme, som bar over den urolige søen. Der fik ingenting i trolden i nat. Der traf et gammelt ankerfæste, nettet revnet, og der drog hjem tomhænte. Hvis en eneste detalje af dette når pressen, politiet eller familierne deres, vil havet sørge for, at der aldrig kommer hjem fra deres næste rejse. Det var ikke en trussel, det var et iskaldt, bureaukratisk løfte. De brugte en kran fra det mørke krigsskibet til at hejse cylinderen lydløst og brutalt over i sit eget fartøj, og i det øjeblikket metallet for lot dækket vort, var det som om en kvælende, usynlig sky lettede fra båden, og kompasnåler på broa sluttede bråt ås bene. Mændene forsvandt like raskt, som de havde kommet, og det enorme spøgelsesskibet rykkede ind i Toka, slukkede de blændende lyskasterne og forsvandt fuldstændig fra jordens overflade, uden at efterlade se et eneste spor på radaren vor. Vi stod ikke i stummende mørke, stive af kulde og chok, og stirrede på den tomme, skidtende flækken på trægulvet, der cylinderen havde ligget. Vi troede, at mareridtet var over, i det vi satte kursen mod Tryg Havn i Tromsø. Men sandheden, den nådeløse og grusomme sandheden, som jeg snart skulle lære på den hardeste mulige måde, var, at mareridtet akkurat havde begyndt at spre røttene sine ind i levende vore. For selvom forsvaret,
eller hvem fanden de mørke mændene jobbet for havde taget med. Se den fysiske genstanden. Havde de lagt ikke noget andet. En usynlig forbandelse. En radioaktiv eller okkult smitte, som havde trængt ind i blodet vort i de timerne, vi stod rundt cylinderen. Allerede den første ugen på land begyndte mærkelige, uforklarlige ting at ske med mandskabet mit. Kjeld, maskinisten vor, som var bygget som en bjørn, begyndte at blø næseblod, som ikke lot se stoppe, og mistede alt håret på bare 2 dage, mens styrmanden begyndte at lide af voldsomme, hallucinatoriske nattesvette, da han skreg om tyske soldater, som brændt under vand. Vi havde rørt ved noget, som ikke hørte hjemme i de levendes verden, en bevaret hemmelighed fra det tredje riges mest desperate, mørkeste timer, og nu krævede havet sin straf, for at vi havde våget at bringe den frem i lyset igen. Det gik ikke mere end 3 uger før Kjeld, den store, stærke maskinisten vor, blev lagt ind på sygehuset i Tromsø, med det lejende officielt kaldte for en ekstremt aggressiv og sjælden form for akut leukemi. Men sygeplejerne på afdelingen vidste, at noget var fundamentalt galt, fordi rummet hans blev vogtet af mænd i civil, som nægtede både familie og venner, og besøgte ham de sidste dage, han var i live. Da han til slut døde, blev kisten hans forsejlet, og begravelsen blev gennemført i et unormalt hastværk, uden at nogen af os fik lov til at se ham en sidste gang. Det var da den virkelige terroren for alvor greb tak i os, som var igen, for vi forstod, at vi ikke bare kæmpede mod en ukendt, dødelig stråling eller et kemisk stof, men mod et ansigtsløst magtapparat, som var villig til at gøre absolut hvad som helst, for at slette alle spor efter det, vi havde trukket op fra havbunden. Styrmanden vor, som havde slidt med de grusomme mareridtene siden den skæbnesvangre natten, forsvandt sporløst bare en måned senere under en rutinemæssig færgetur mellem Bodø og Lofoten. Politiet konkluderede overraskende raskt med, at det var et tragisk selvmord, at han havde hoppet over bord midt på natten, fordi han var deprimeret. Men jeg vidste, at han var blidt livred for havet efter det, vi havde oplevet, og at han aldrig i verden ville have opsøgt det mørke, vågnet frivilligt. Han vidste ret og slet for mye, og han havde begyndt at snakke lidt for højt i fylde om det svarte krigsskibet og det indgraverede hakkekorset. Noget, som i vores nye virkelighed var nøjagtigt det samme som at senere sin egen dødsdom. Kaptajnen, den tøffeste og mest urede manden, jeg nogen gang har kendt, isolerede sig fuldstændig i det gamle huset sit ude på Senja, spikrede igen alle vinduerne med tykke træplanker og nægtede at svare på telefonen. Den ene gang, jeg drog ud for Åse til ham, stod han bag den låste døren og viskede manisk om, at han fortsat kunne høre den metalliske tikkingen, at lyden ikke kom fra genstanden længere, men at den havde inficeret selve blodet hans. At det var en nedtælling til noget grusomt, som nazistene havde sluppet løs. Et okkult dommedagsvåben, designet for at fortsætte krigen længe efter, at Berlin havde faldt i grus. 2 dage efter mit besøg brændte huset hans ned til grunden i en eksplosionsagtig brand midt på natten. Brandvæsenet fandt aldrig nogen logisk årsag til, at flammerne havde spredt sig så unaturligt fort, og de fandt knap nok aske igen af manden, som havde sejlet de nordlige hav i over 50 år. Der var det bare mig og den yngste matrosen igen, en gut på knappe 20 år, som havde sluttet på søen umiddelbart efter turen og flyttet til en hytte dybt inde i de svenske skove for at gemme sig for verden. Jeg ved ikke, om han fortsat er i live i dag, for jeg har aldrig våget at prøve at kontakte ham i frygt for at lede de svartklædede mændene ret til døren hans. Så her sitter jeg,
15 år senere, den absolut sidste genlevende, fra en fangst, som ifølge staten aldrig har eksisteret i nogen officielle papirer. Jeg har brugt disse årene på at lede etter svar i mørke arkiver, på obskure forum på internet og i sene samtaler med gamle krigsveteraner, som har drukket nok til at miste filteret sit. Det findes teorier og rygter om, at Tyskland under sine sidste krampetrækninger ikke bare eksperimenterede med raketter og jetfly, men med eksotisk stråling, med biologiske våben, som kunne overleve i dvale i isvand i 10 år, og med grusom teknologi, som grænsede direkte til det okkulte. Nogle forskere, de få som tør og snakke anonymt, hævder, at flere af ubådene, som blev sendt nordover mod slutten af krigen, ikke skulle angribe allierede konvojer, men at de var lastet med materialer fra det berygtede Ahnenerbe-projektet, bestemt for hemmelige baser i Arktis, som skulle fungere som en sidste desperat udpost for regimet. Kanskir-cylinderen, vi fandt, var en forseglet beholder for noget af dette, en tikkende tidskapsel af ren, fortættet ondskab, som blev dumpet i havet, da ubåden blev opdaget, designet for at vente på et signal, som heldigvis aldrig kom. Jeg kender, at kroppen min bliver svagere for hvert år, som går nu, at en uforklarlig, snikkende kulde har sat sig dybt inde i marbeina mine, en isende kulde, som ingen leje finder årsagen til på blodprøvene. Kanskje jeg bærer på den nøjagtigt samme, usynlige smitten, som tog livet af Kjell. Kanskje det bare er den nådeløse alderen, som indhenter mig. Eller kanskje det ret og slet er den gnagende, kroniske angsten for, at nogen fremdeles overvåger mig dag og nat. At hver eneste telefon, som ringer fra et skjult nummer, er begyndelsen på min egen slut. Jeg sover sjældent mere end et par timer af gangen længere. For hver gang jeg lukker øjnene i mørket, ser jeg det blændende hvitte lyset fra spøgelsesskibet og hører den umenneskelige, maskinelle stemmen over radioen. Myndighederne kan fortsætte og fortælle befolkningen, at sømaten er tryg, at Nordsøen og Barentshavet er rene, og at krigens mørke skygger for længst er vasket bort af tidens tand, men de ved nøjagtigt hvad, som ligger gemt der nede i dybet. De har kartlagt hver eneste livsfarlige farezone. De har svarte skib som patruljer uden ARS og lanterner, og de er åbenbart klare til at ofre uskyldige søfolk for at opretholde illusionen om tryghed for massene. Så til alle der unge, håbefulde fiskere, som sætter kursen ud i Toka for at tjene til livets ophold på bølgene, hvis trålen deres nogen gang sætter sig fast i noget massivt og tungt på en havbund, som søkartet påstår skal være helt fladt sand, og der kender lugten af svovel og råttenskab stige op fra dybet, når vejerne strammes. Ikke prøv at hejse det op for at se, hvad det er. Ikke lad nysgerrigheden eller den menneskelige grådigheden tage overhånd. Grib øksa, hog over stålvejerne, uden at nøle et eneste sekund, og lad djævelskabet synke tilbage i det bundløse mørke, det kom fra. For nogle hemmeligheder er absolut ikke ment for at blive fundet af levende mennesker, og det findes skatter i havet, som kræver en pris, ingen af os har råd til at betale med levende vore. Tak for, at dere hørte på en gammel og paranoid mands advarsel, og hvis denne videoen pludselig forsvinder fra nettet, eller hvis dette er det aller sidste, det jeg hører fra mig på denne kanalen, så ved der, at historierne, jeg har fortalt, ikke var overdrevne sømandsvalser, men en grusom, ubehagelig sandhed, som ingen mægtige mennesker egentlig vil have frem i lyset.